Hofnar, drama queen og prinsgemal. Prins Henrik har haft mange titler, men får nu den titel, han længe har kæmpet for. Vi har valgt at ansætte prins Henrik som konsulent. I DR, der leder vi altid efter krøllede hjerner, og vi tror på, at prins Henrik er et rigtig godt match med ledelsen i DR. Han har jo allerede erfaring med at få en høj løn for at lade, som om han laver noget. Han er vant til at stå i skyggen af en stærk kvinde, og vigtigst af alt, så er prins Henrik ligesom DR's ledelse nede i øjenhøjde med den almindelige dansker. Jeg synes, det er rigtig godt. Er de tilfreds med resultatet? Jeg er tilfreds med resultatet, jo. Som konsulent af Danmarks Radio vil prins Henrik få en løn, svarende til hans årlige apanage på 8 millioner. Er det ikke en meget dyr stilling at åbne nu, hvor Dansk Folkeparti vil skære DR med 900 millioner til næste medieforlig? Måske kommer der beskæringer, men hvis der gør det, så bliver det ikke her i ledelseslaget, vi kommer til at foretage dem. Prins Henrik har i sin nye kontrakt skrevet under på at blive begravet sammen med resten af DR, efter næste medieforlig. P3.